Oh my god, det ligner en fe. Oh my god, det ligner en fe. Det ligner en fe. Eller en prinsesse. På den dårlige måde. Altså den, ikke den der måde, der var sådan, ej, en prinsesse. Altså på den der måde, hvor jeg tænker, ej, I ligner et eller andet, som dronningen ikke engang vil have i sit slot. På den måde, dårlige prinsesse. Okay, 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 I see, I see. Ew! I bane var lige på vej ind, ikke? Og så ser jeg lige den her parkering her. Fuck, den er god. Når jeg gør, så bliver jeg nødt til at dokumentere det. Og det bliver vi lige videre til den her gang. Og så tror jeg ikke, der er så meget andet at sige end tusind tak, fordi I gad at se med, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Toodaloo!